Så har vi et spørgsmål fra Gnaskeren. Han spørger, sælger du dine ting, inklusive den der visual chat, du har lavet, hvor man trykker på et sted, og så går den derhen? Ja, jeg sælger sådan generelt de ting, jeg laver i programmering. Især den der visual chat, altså min avatar chat, den blev mere som en slags template. Altså, det er ikke noget færdigt på nogen måde. Det er mest ment som en slags ting, du kan købe. Og hvis du er interesseret i det, altså jeg har haft et par stykker, der har været interesseret i det og købt det. Og det er jo mere sådan et template, altså det er ikke noget færdigt, men det er en god start på at lave en avatar chat. Så jeg sælger mine ting, og det er, jeg har også overvejet at lave flere templates og så videre, og lave flere løsninger, som man kan købe fra mig. Men jeg har også solgt simpelthen Sabo.dk's version 4 har jeg solgt 2 gange og sådan noget, så ja, der har været nogle ting der. Jeg har fået solgt en tid. Ja. Det var svar på det, tror jeg. Hvis du har flere spørgsmål, så læg en kommentar ned på den, eller så må en YouTube-besked.